Hør, hvad I hedder, hva'? Jeg hedder Kasper. Og du hedder? Jeg hedder Rasmus. Og I er webmaster? Ja. På Yndling 1? Ja. Men lad mig lige høre, spiller jeg også fodbold? Ja. Okay. På Yndling 1? Ja. Fint. Det er jo bagsiden af medaljen. Hvorfor gør du noget, Claus? Det er jo ikke vanvittigt, det har løbet nogle træk nu. Det er fuldstændig ret. Det er totalt vanvittigt, men der skal være plads og spille. Du er ikke til at stille, så fotograferer jeg. Er der ikke mere på det? Er der ikke mere på det? Der er mod til det. Der er bare en mod. Prøv at se. Kom så. Hvad synes du, Mia? Hvad synes du, Marie? Jeg må sige, at jeg har meget op. Det er så tidligt. Hallo, hvad er det? Det er jeg kan. Eller har det været? Hvad var det? Hvad var det? Det var mig. Det var mig. Jeg tager skylden. Også udtrækket Løndal målskoren derude og bliver erstattet af nummer 5, Michael Birkedal.
flot mål, så skal der være 3-2 til landsholdet. Målscorer nummer 7, Henrik Jensen. Hvad lavede du galt? Jeg skal være voldelig, jeg skal også se om et år. Eller hvad? Nå. Nej,
Godt forsøg, Sivbæk. Hjørnespark fra Jens Peter Kok. Ole Kjær, sikker som altid. Kaster ud til... nummer 80. Vi kan lave op til Store Larsen. Skal vi have en afgørelse? Vi kan have en afgørelse. Vi kan have en afgørelse. Vi kan have en afgørelse. Der er lidt opspil. 5 minutter. Blev skadet i en opvisningskamp i går for Vestfalia Herne. 10 minutter før tid. Fyber. Bolden har været ude til hjørnespark til Værløse. 4,5 minutter igen. Ivan Nielsen rykker med frem. Pierre Larsen. John Helt holder sig tilbage. Meget fornuftigt. Skal dække Michael Mannegaard op. Jan Michaelsen. Kjell Larsen, Jan Michaelsen, Brandtester Claus Christiansen frem til Michael Laudrup. Laudrup til Kjell Bordinggaard. Manninger på plads inde på midten. Der kommer indlægget til Manninger. Og lige forstået til mellem Michael Manninger og John Sivbæk. Så det er træt til, der er... Tom Piknik. Dejlig rolig til Michael Laudrup. Kjør selv! Laudrup er det til Henrik Jensen. Henrik Jensen, der bragte landsholdet på 3-2. Sivbæk. Claus Christiansen. Piknik. Stor Larsen. Henrik Jensen. Så lufter jeg hold på bolden nu, fører 4-3. Jørgen Christensen. Sivbæk. Dejlig rødt der, Bjørn Christensen, men hele tiden Pia Larsen. Michael Birkedal. Henrik Larsen sætter sig igen. Ja, næste godspilning der, ja, ja. Jeg vil sætte dig i bedst form af dem alle sammen. Kan så, vi kigger! En kæmpe frisbak, der er fint med det gule kort. Kim Mild. Se ham. Ja, det er godt. Og lav. Kim Morlev. Jens Peter Kok. Det er til Dan Christensen. Offside. For helvede. Nå skal spille til Stor Larsen. Yes. Det skulle jeg ikke. Erik Larsen med på venstrefløjen. Ja, vinke for offside igen. Ja! Yeah!